Gjør du det? To! Trenerne skår to! Tre! To! Tre! To! Okay, Elias, stop nu. Begge to. Hey, kom her. Hvor mange gange har George scoret? Hey, I to. Elias, du driller alt for meget, mand. Tre. Nej, jeg gør. To. Stop! To. Hey, stop, Elias. Du skruer tre. To. Skruer to. Men du sagde, han skruer en gang i træk før. Jeg skruer tre! Hey, jeg gider ikke lige lade være. Jeg skruer tre. Det ved jeg bedre end ham. Han har skruet tre, det er slut.